Hej alle sammen. I dag så vil jeg gerne fortælle jer, hvordan Fitness Nu startede, hvordan det har udviklet sig det seneste halvandet år. Den her video er dedikeret til jer, til mine følgere. Jeg elsker jer, og tak fordi I giver mig lov til at udleve min drøm hver eneste dag. Så kommer Magnus. Jeg glemmer aldrig første gang jeg så Magnus. Han vejede 170 kilo, og det er så smukt at se den udvikling, der er sket med ham igennem tiden. Værsgo, op med dig. 1, jeg slår. 2, 3, kom nu. Magnus er det helt andet menneske i dag. Han har tabt sig hele 80 kilo på blot 10 måneder. Hvis du ser ham i dag, så vil du slet ikke genkende den mand, han var for 1,5 år siden. Velkommen til Fitness Nu, min univers. Folk grinede af mig i starten, da jeg sagde, at jeg gerne ville være personlig træner, kostvejleder og online coach. Men jeg har troet på mig selv, og det er noget af det vigtigste i livet. I dag så har jeg rigtig travlt i min virksomhed, og jeg er så taknemmelig over, at jeg har så mange klienter. Og jeg er så taknemmelig over, at jeg kan hjælpe så mange mennesker til et bedre liv. Man skal aldrig miste tro på sig selv. Man skal vide, at man godt kan. Og den her video, den her reklamefilm, som jeg lavede, det var en af de første reklamefilm, som jeg lavede for Fitness Nu. Hej alle sammen, i dag så skal I møde Melina. Melina har været hos mig i vægttabsforløb, hvor hun har tabt sig, lad mig sige det, 15,5 kilo på blot 8 uger. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg vil fortælle jer, hvordan jeg motiverer, hvordan jeg giver folk styrke, mod og lyst og selvtillid og selvværd. Nu har jeg tabt 15,5 kilo. Jeg er meget stolt. Det har været rigtig hårdt, men på en rigtig fed måde. Noget, der betyder rigtig meget for mig, det er for eksempel sådan noget som Flytter Firma Sjælland, der har været inde og sponsorere nogle af mine klienter, der ikke har råd til at kunne betale for et forløb hos mig. Her har vi for eksempel Melina. Hun tabte sig hele 15 kilo på blot 10 uger. Det er fuldstændig vanvittigt. Noget, som jeg er rigtig stolt over, det er, at Flytter Firma Sjælland har valgt at sponsorere hele 2 klienter til et bedre og sundere liv. I dag så skal jeg mødes med Trine. Vi mennesker, vi er så forskellige. Trine, hun har brug for en masse inspiration til kosten, så det fik hun. Træning, der har hun styr på. Det handler om at lægge vægt på, der hvor man virkelig har brug for hjælp. Jeg har en motivator i Gustav. Han er skidegod, han sender lydbeskeder, og hver gang han sender et billede med, at han træner, så får jeg et godt hjerte tilbage, og han er stolt og så videre. Det motiverer mega meget. Han er hård på den gode måde, altså han skaber nogle resultater, jeg aldrig selv ville kunne drømme om, hvis jeg trænede alene. Så han presser mig til det yderste, og det kunne man også se på min første træning, at jeg var helt presset i bund, men det er fedt. Det er også noget god mad, der er i kostplanen, så jeg er ikke lige så sulten, som jeg havde regnet med, at jeg ville være. Men ud fra det mad og det, der er i kostplanen, så er det ikke så galt. Det er nogle gode ting, der er der i, der midter godt. Så jeg har allerede anbefalet andre at gå ind og købe en kostplan gennem dig, fordi de kan få den sammensat ud fra det, de kan lide, så man ikke er tvunget til at spise fisk, hvis man ikke kan lide fisk, eller æg, hvis man ikke kan lide æg. Melina tabte sig 12,6 kilo. Og det er dig, Trine. Og Mette, du har tabt dig 13,9 kilo! Som I kan se, damer, det her det er fuldstændig vanvittigt. Når man først vil noget, så kan man godt. Noget, som jeg er virkelig stolt over igennem min karriere, det er for eksempel at få udgivet den her bog, der hedder Tag et liv tilbage, i samarbejde med Politikens Forlag, som omhandler 3 cases, der kommer på rette spor. Jeg begynder at græde. De græd. Jeg græd. Det var rigtig emotionelt. Jeg er bare rigtig taknemmelig, og da Magnus vælger sig at sige de her ord, og sige, at han siger faktisk, at jeg har givet ham hans liv tilbage, så går det op for mig, okay, jeg er meget mere end bare en reality-stjerne. Og jeg tror, at livet handler om at kunne give noget til andre mennesker, og jeg føler, at jeg har givet noget nu. Og det der med at stå op om morgenen og gøre en forskel, jeg tror, noget af det vigtigste i livet. I think I'll leave it all to you. Whoa, this is my life and I don't care. This is my street. I'm your restless feet. Carry me up to anywhere. Take the fear, take it away, and give me
some hope for one more day. I saw a ghost behind the door when the kids were coming home from war. Whoa, whoa, with broken dreams and nothing more. This is my life. This is my time. Just show me the light and I'll go